Corona-pandemien har uh, beriget det platsiske sprog med et uh, helt nyt ord, nemlig snutenpulje. Uh, det betyder sådan noget i ja, en uh, pullover til uh, snuden her, kan man sige. Uh, og det her ord, det er et af de nye ord, man kan læse om i uh, Marike Krygel og uh, Jan Christoffersens uh, fine bog "Gebräuchsanweisung für Schleswig-Holstein". Uh, den henvender sig til både til tysker og sydfra, øh, og også til øh, ja, et øh, tysklæsende publikum fra Slesvig Holsten. Men når man dansker og kan læse tysk, så får man også et øh, rigtig godt og, øh, indblik i Slesvig holstens skæve sider på en, en sjov måde. Man får blandt andet at vide, hvorfor øh, frisernes nationaldrik hedder en øh, farisær. Og det har ikke noget at gøre med en selvretfærdig person, som ikke sætter de samme moralske standarder til sig selv, og så dog lidt alligevel vi får også at vide hvorfor at mange i slesvig holsten har danske efternavne Petersen, Hansen, Jensen osv. Man tænker jo tit at hvis man møder en der hedder Jens Petersen fra Slesvig, jamen, så må han have gamle danske aner. Det behøver han slet ikke at have, fordi det var det at man har danske efternavn, det har egentlig ikke noget med ens Ja, ophav at gøre, kan man sige, det var Struensee, som uh, ham, der endte med at blive parteret, uh, Christian VII's uh, livlæge, som i 1771 uh, indførte den her lov om uh, patronyme, hedder det, uh, efternavne, nemlig at man uh, blev opkaldt efter sin far, uh, Peters søn, uh, osv. Og, og den her lov kom faktisk længe før, at den blev indført uh, i uh, resten af Danmark. Men som sagt, med den her bog, der får man en rigtig fin brugsanvisning til Slesvig Holsten med kuriøse historier, velskrevne essays. Ja, jeg kan absolut anbefale den, hvis man vil have en lidt mere utraditionel indgang til hele området mellem den dansk-tyske grænse og elben i syd.